Hej, Pia Nielsen her. Jeg fik lige lyst til at lave en motiverende video til dig omkring, hvordan vi påvirker vores følelser og tanker med vores kropssprog. Der findes en masse gode teknikker, som du kan bruge, sådan så du får dig selv i et bedre humør og mærker mere gejst og glæde. Og vi vil jo alle sammen gerne være glade. En af de sjove teknikker, det er at tage en blyant, eller hvad du nu har, og så tage den ind i munden. Og så kører med den, når du kører wheel. Fordi det er videnskabeligt bevist, at jo mere vi smiler, jo mere glade følelser har vi. Så tag en blyant i munden, når du kører bil. Så kommer du til at smile. Og om ikke andre, så når du møder nogen på din vej, så får du også dem til at smile, fordi det ser sjovt ud, når man sidder med sådan en blyant i munden. En anden teknik er at stå med hænderne i vejret. Det bringer også automatisk glæde i din krop. Du mærker gode følelser. Du kan simpelthen ikke være i dårligt humør, når du står med armene sådan her op. Det er det, vi bruger, når vi jubler, når der bliver scoret et mål i fodbold. Når vi er glade, når vi har succes, så kommer armene her op, fordi det er en automatisk reaktion ved glæde. Så ved at gøre sådan her, så faker du, at du har det godt, og så vil din krop sige, yes, jeg er glad. Du kender også øvelsen for Superman, hvor man står med hoften i siden her, og lidt spredte ben. Det er også en powerfølelse. Og det der med at rette sig op, er også en powerfølelse. At bevæge os, det giver også glæde og energi. Stilstand og lægge sig ned, det kan give tristhed, og hvis man er trist, så bliver det endnu værre. Så det der med at bevæge sig og komme op og ud i naturen. Når vi går en tur, så påvirker du din tarmflora. Forskere har bevist, at dårlig tarmflora kan føre til depression, og når vi går, så får du masseret din tarm, din tarm bevæger sig, og du får det bedre, samtidig med at du får dagslys. Du bliver påvirket af naturen. Når du er udenfor, så er der sådan en kæmpe panorama af oplevelser og nydelse, dufte, indtryk. Hvorimod, når du sidder inde i et hus, så er det sådan afgrænset, ligesom at sidde og kigge på en skærm, og det påvirker os. Så det der med at komme ud i naturen, det er også med til at give dig glæde. Så er der mange andre ting, man også kan påvirke med. Men i den her video, der vil jeg bare lige sige, kropssprog, ret dig op. Vi ved alle sammen, triste mennesker foroverbøjet fortæller kroppen, man er trist. Når vi retter os op. Glæde, energi. Og jeg har en øvelse mere. Det er, at du simpelthen tager det største smil på. Og så kigger jeg i loftet. Og bliver stående der et par minutter. Det påvirker også dine følelser og dine celler til at mærke glæde i din krop. Så har jeg lige en anden sjov øvelse. Det er, hvor du spænder hele kroppen. Og siger citron. Citron. Og så træder du et skridt frem og giver slip og siger chokolade. Så der findes rigtig mange øvelser, hvor du kan påvirke din krop, således at du får gode følelser og gode tanker. Det værste, du kan gøre, det er at sætte dig ned og være passiv. Det er ikke befordrende på nogen måde. Der kan være perioder, hvor du er nødt til at gøre det, fordi at du er syg, og du ikke kan bevæge dig og sådan nogle ting. Der er det naturligvis nogle andre teknikker, at du skal have gang i. Men hvis du kan bevæge dig og har mulighed for det, så vil jeg varmt anbefale dig at gøre det. Så vil jeg bare ønske dig en fantastisk dag, masser af lys og kærlighed. Pia, namaste.